What the titty, Halløjsovs venner, og velkommen til Mr. White Rabbit. Det her er et specielt afsnit og en speciel video, og nu skal jeg fortælle jer hvordan. Hæng lige på et øjeblik, fordi som I kan se, så spiller jeg War Thunder igen, og det er der flere forskellige grunde til. Den vil jeg vende tilbage til. British Tanks. Allerførst, venner, jeg har en udfordring til jer, og sådan bliver det nok fremover, fordi mine videoer, jeg er rigtig glad for alle mine subscribers. Jeg er oppe på 46 subscribers nu, og jeg håber, at I kigger med alle sammen. Det er en stor støtte, og tak for det. Jeg har også rundet 2.100 afspilninger, sådan en cirkus. Og det er jeg rigtig glad for. Men nu skal der til at ske noget. Jeg vil give jer en udfordring. Så hør nu godt efter. Hvis I vil se flere videoer fra mig, Mr. White Rabbit, hvem skyder på mig? Mr. White Rabbit, hvis I vil se flere videoer, så skal jeg på den her video modtage 10 likes. 10 likes lyder ikke af meget, og det synes jeg egentlig heller ikke det er, men det vil være super fedt, hvis jeg kunne modtage det. Og hvis jeg gør det, så vil jeg lave flere videoer, fordi nu synes jeg, der skal til at ske noget her på min kanal. Så det er første udfordring, venner, og så er det jo sådan lidt spændende at se, hvordan I håndterer det. Det kan være, at I skal dele mine videoer med andre, sprede det lidt på nettet, sprede budskabet om Mr. White Rabbit, sådan så jeg kan få lidt flere subscribers. Det vil jeg være rigtig glad for. Så det er første udfordring. Anden udfordring bliver, og det er egentlig ikke så meget en udfordring, det er mere en opfordring. I kommentarfeltet. Jeg får meget få kommentarer. Jeg kunne godt tænke mig nogle flere. Og nu tilspørger jeg jer ude på... Hold da kæft, det kører på den her kampvogn her. Jer ude på nettet og mine subscribers. Hvis I gerne vil have, at jeg spiller nogle andre spil, så må I meget gerne skrive i kommentarfeltet, komme med nogle idéer til, hvad skal jeg spille? Skriv det i kommentarfeltet, det der bliver skrevet mest, det vil jeg prøve at se, om jeg kan få fat i, og så vil jeg prøve at spille det for jer og lave en gameplay video af det. Så nu er vi i gang, venner. I ved, hvad I skal gøre. 10 likes. Skriv i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have, at jeg spiller noget andet. Så gør jeg det. Forhåbentlig. Godt. En anden ting. War Thunder, venner. De har fået en ørkenbane. 2 ørkenbane, for at være helt, helt konkret. Og det er jo en stor ting. Det har vi glædet os meget til, folk, der spiller War Thunder. Og det ser jo helt fantastisk, ud. Synes jeg. Og en anden ting, I nok har lagt mærke til, så er det en lidt speciel kampvogn, jeg kører rundt i. Det er britiske tanks! Det har vi ventet på i længe. Britiske tanks er kommet til War Thunder. Det har kun taget... Jeg ved ikke, hvor lang tid, mand! Det tager rigtig lang tid. Så er det sagt. Så det er det, jeg lige i den her video vil koge lidt rundt og prøve af. Det bliver egentlig mest sådan en lidt chill video, hvor jeg egentlig bare kører rundt, og vi kigger lidt på kampvognene. Det her, det er sådan en lille reservekampvogn, det er fint. Det hedder en tech track, mener jeg. Okay, we're gonna do some crazy stuff now. I know there's an enemy down here, and I'm gonna do this. Supply... Oh my god, no! Don't turn around. Oh, he's seen me! This was a bad idea, player! Stille og roligt. Critical hit. Kom så, lad mig. Kill assist. Det er som om, jeg altid kun får kill assist. Prøv lige at tjekke ørkenen derude, mand. Hold nu kæft, det ser godt ud, mand. Det ser pisse godt ud. Nej, det er derfor, jeg ligesom opfordrer jer lidt til at skrive i kommentarfeltet, hvis der er nogle spil, I egentlig synes, det kunne være sjovt, jeg spiller. Jeg har fået... Hello. ...personligt op... Oh my Jesus!
drej den der kanon, drej den der kanon, drej den der kanon. Han lavede plager. Jeg har fået en personlig opfordring. Frede, you know, if you're watching this, der er shoutout på FIFA 15. Og det er som om, at jeg ikke spiller fodboldspil, og det er som om, at jeg ikke interesserer mig særlig meget for fodbold. Men hvis der bliver skrevet nok i kommentarfeltet med FIFA, jamen så har jeg da en mulighed for at spille det. Jeg kender en, der har spillet, som jeg måske godt kan vriste det ud af hånden på ham, og så få lov til at låne det en enkelt gang. Men det er jo kun, hvis der kommer kommentarfelt, hvor der bare står FIFA 15, så kan jeg da godt lige prøve det. Hold øje, han er lige herovre der. Ground unit destroyed up the poop hole. Up the poop hole. The poop. It is where the poop comes. Nå. Er Mr. White Rabbit den eneste herinde, som bliver angrebet helt vildt meget af fly lige nu? Hvilket er ret jævnt irriterende. Jeg ved ikke engang, om jeg er i capture zone. Det ser ikke sådan ud. Hvor? Where is the capture zone? It is here. And I will now take this spot. Jeg må sige en ting. Det er fandme flot. Det er min ven. Det er fandme flot lavet, den her ørkenbane. Jeg er stor fan allerede nu. En opfordring til folk, helt ærligt, hvis I ikke har prøvet War Thunder, kom i gang. Det er et utroligt skægt spil. Skal jeg lige koncentrere mig? Hit. Han nakker mig nu. Kom nu. Ground unit destroyed. Det er super. Og så synes jeg, at jeg så nogen komme bagfra. Nej, spil War Thunder, hvis I interesserer bare en lille smule for 2. verdenskrig. Ikke lige så meget som mig, men altså, det er et sjovt spil, og det er et rigtig godt alternativ til et spil, som er meget kendt, World of Tanks, som jeg har spillet for nogle år siden. Og som jeg egentlig ikke... Altså, hvis jeg skulle sammenligne det med War Thunder, så ville jeg 100.000 gange hellere spille War Thunder. Det er min ærlige mening. Oh my goodness! What did it here? It is Poland! It is Poland! I will go for the A point. I will get the A. A point is my favorite point. That's a fact. That's a fact. Min driver er død. Did you die? No, Barry. Barry died. Barry just died. Han døde simpelthen af, og vi kørte ind i den der pæl. Det er super. Godt, Barry. Din tid i krigen er slut. But how did Barry die? Yes, let me tell you. We drove into a big rock, a part of a fence, and then he died. We are very sorry. My condolences to you, ma'am. Okay, vi er aggressive. Vi tonser bare hernede af. Oh shit. Break, for fuck's sakes. Han er død. Der gik det altså lidt for hurtigt. Bremserne er ikke helt i tab på den her. Det kan jeg godt love dig for, du. Det skal vi lige sige til mekanikeren, når vi kommer hjem, du. Det skal vi lige sige. Nå, hvis I nu ser så længe, altså jeg vil også godt tænke mig at vide, hvor meget I ser mine videoer. Jeg har ingen... Der kommer en herovre. Jeg har ingen anelse. Om I kun lige klikker ind i starten. Jeg vil jo egentlig helst have, at folk ser det meste af mine videoer. Det ville da være fedest. Nu kommer jeg i problemer, medmindre jeg lige er hurtig. Det var ikke. Fik et hit. Vi skal væk. Der er en tetrack deroppe. Han har set os. Jeg skyder bare. This is not what I saw an op for, matey. Okay, han kommer enten derfra eller den anden vej. Den anden vej. Det er her. He is here. He doesn't know me. Boobity right up the butthole. And I'm in trouble down here. And I'm in trouble everywhere. I am surrounded by Teddy McGee.
Titty McGee's. This is my death, people. I'm reloading again. I don't know why. Oh, bloody hell. We got surrounded. We gone and bloody lost, eh? Bloody hell. So let's catch a vegan. Det er meget godt. El maskingevær, dit dumme svin. Oh, you coming at me? You coming at me? Don't you know you can't do that, sir? Excuse me, sir. Excuse me. Nå. Det var verdens stærkeste hegn. Det der træhegn, det fik fejl. Hold da kæft. Hvad er det, der sker? Det skal de altså lige have rettet, det der. Det er en dum fejl. Det er en dum fejl. Det kan vi ikke lide. Det kan vi ikke lide. Ja, jeg glæder mig. Jeg glæder mig meget til at se, hvad I skriver i kommentarerne. Og om vi kan komme op på 10 likes. Altså, det... Fokus. Det burde være muligt, venner. Det synes jeg egentlig godt, I lige kunne gøre for Mr. White Rabbit. Jeg synes godt, at 10 likes, det er en lag. Det er håndgribeligt. Det vil jeg mene. Oh shit. Snapshot critical. Det var meget godt. Jeg tror faktisk, ja, men ikke den vej. Skal vi ikke aftale det? Oh, you're burning. And you didn't die? You didn't die. Now you died. Oh shit. Så nakker han eddermame min gunner. De er ikke de mest hårdføre tanks, de her. They got Barry again.